Kvalitet og trivsel gennem medindflydelse er et projekt, hvor vi har udviklet nogle værktøjer, så ledere og medarbejdere sammen kan arbejde med at forbedre deres hverdag. Det handler om at kigge på opgaveløsningen og på trivselen i hverdagen og prøve at forbedre den gennem nogle medinddragende processer. Man sætter en seddel på, hvor man synes, for eksempel er der en, der hedder brug af køreliste på enhederne. Den sidder hernede. Og så går vi ind og bruger den på den her måde, at vi siger, at man har indflydelse på det. Ja, det har man. Vi bestemmer selv, hvordan vi bruger vores kørelister. Det er sådan et specielt arbejdsredskab, vi har her i kommunen. Er det meget frustrerende, eller er det lidt frustrerende? Og det er faktisk meget frustrerende, så derfor sidder den her. Jeg startede egentlig ud med en begrundelse om, at jeg synes, at medarbejderne havde svært ved ligesom at få sagt nogle ting på vores møder. Der var ligesom bare tavshed. Man fik ikke rigtig sagt noget. Man fik ikke rigtig sagt de ting, man var utilfreds med. Man fik ikke diskuteret på tværs nogle af de ting, som man gerne ville lave om og sådan noget. Men jeg kunne alligevel høre, at der skete noget rundt omkring i krogene. Og reaktionerne var i starten sådan lidt blandet. Nogen sagde, et projekt igen, og nej, og vi har prøvet så mange ting. Og andre sagde, det er super, det glæder vi os rigtig meget til. Det, at man rent fysisk kan gå over og sætte en seddel på tavlen i forhold til det, man går og tumler med, og sige, det her er jeg frustreret over. Uanset om det er noget, jeg kan gøre noget ved eller ej, så er jeg frustreret over det her. Og at det bliver taget alvorligt. Det bliver taget op på de møder, vi holder og snakket om. Jeg håber på, at vi bliver nået af alt det der korridorsnak kvit. At de der sure opstød, de kommer op på tavlen og bliver taget hånd om. Fordi så længe de er helt små, så kan vi gøre noget ved dem. Hvis de bliver alt for store, så bliver det sværere. De erfaringer, vi har gjort os, er, at når man som arbejdsplads først får de her sådan ret konkrete rammer at arbejde med, så bliver det altså meget nemmere at tage hul på de her ting. Det kan være rigtig svært at lave de her udviklingsprojekter. Det bliver meget hurtigt, meget stort og meget flyvsk. Men det virker som om, at de her rammer faktisk hjælper til, at tingene bliver mere konkrete, mere jordnære og også nemmere at have med at gøre. Det blev talt meget om, hvor skønt det var med en proces, hvor det kom noget praksisnært ud af det. Der kom nogle direkte redskaber, som kunne gøre arbejdsdagen endnu bedre, endnu nærmere, mindre misforståelse. Så min oplevelse er, at det blev sat som en meget praksisnær proces, som tog fat på de aktuelle problemstillinger, som var i huset på det tidspunkt. Altså, processen virker jo rigtig fint, fordi den skiller tingene op på en meget fin måde, og der er en meget god udvælgelsesprocedure for, så man egentlig kan nå ind til det væsentlige, fordi alle bliver hørt. Noget af det, som jeg har lært ved det her projekt, det er at bruge en tennisbold. Det lyder rigtig banalt, men det er meget, meget effektivt. Men ved at bruge en tennisbold, så alle kaster bolden til hinanden, så er man tvunget til at komme med sin mening. Det er legalt at sige, at jeg har brug for at tænke lidt mere, men man slipper ikke udenom. Det betyder, at alle bliver hørt, så alle er enige om, hvad det er, vi er enige om. Det er jo en proces, man involverer sig i, og det vil sige, at man er ikke færdig efter 2 gange, eller 3 gange, eller 4 gange, eller et halvt år. Det er man ikke. Det er jo en kontinuerlig proces, man går ind i, fordi man bruger det som metode. Det har været en mægtig positiv proces, og jeg synes netop det, at medarbejderne er så på banen, og de er sådan set de, som løser problemet selv, og at man bare er der med et eller andet værktøj, som hjælper dem i havn. Det her det er en måde, hvor at udviklingen bliver gjort sammen, så der er ikke nogen, der løber foran, og andre står tilbage. Vi ved alle, hvilken vej vil vi. Det korte og det lange er, at jo mere tilfredse medarbejdere, der har på en arbejdsplads, jo mere produktiv det er, jo større er trivselen. Det vil sige, at sygdommen bliver mindre, fravær bliver mindre, kommunikationen bliver meget bedre. Jo bedre vi bliver til at gøre vores arbejde, jo gladere børnene også er. Og jo gladere børnene er, jo mere de går hjem og siger til deres forældre, hey, se hvad jeg har oplevet den dag i dag, og så siger forældrene, hold op, sikkert et godt sted, vi har fundet til vores børn. Hvis du sidder derude som leder eller medarbejder og rigtig gerne vil i gang med det her værktøj sammen med resten af din arbejdsplads, så skal du starte med at gå ind på Personaleweb og finde nogle af de artikler, vi har skrevet om værktøjet og læse noget mere om det. Og så skal du tage fat i din leder eller i din medarbejdergruppe og høre dem, om det var noget, de kunne være interesseret i. Hvis I så finder ud af, at I er det, så kan I gå ind på Personaleweb og bestille værktøjskassen. Og rigtig god fornøjelse med det.